Hej sammen og velkommen til den her video. I dag der optager jeg faktisk for første gang, hvor I kan høre mig alene. Og jeg spiller inde på Pengebyen 3. Og ja. Og grunden til at drengene de ikke er med, det er fordi de laver noget andet lige nu. De spiller noget Roblox, tror jeg. Så ja. I dag den her video den handler faktisk bare om, at jeg skal bygge lidt på mit hus eller min fabrik, eller hvad man nu skal kalde det her. Det var faktisk bare et hus, jeg fandt, som jeg selv vil lave om nu. Sådan en lille anderledes ting. Herinde ved siden af, der bor ham der Malte Soby der, som også har en YouTube-kanal. Ja, jeg tænker bare lige, at vi skulle gå op, så vi kan lige starte med at finde noget sne. Sådan at jeg lige kan få lidt mere sneblokke på mit hus. Og ja, I må rigtig gerne like den her video, sådan at jeg kan se, at I godt kan lide de her videoer, hvor jeg bare sidder og snakker selv, hvor jeg ikke har nogen andre med. Bare sådan, at jeg snakker sådan helt alene. Ja. Jeg ved nemlig ikke, hvad I bedst kan lide, sådan en video her, hvor jeg bare snakker selv, eller hvor der også er andre personer med. Det ved jeg ikke helt, men det bestemmer I jo. Jeg kan godt lide begge dele, men det ved jeg ikke helt. Nå, men jeg har fundet noget sne i hvert fald. Og ja, der er forresten også kommet en ny intro her, så den nye intro, den kommer på den her video her, så må I se, om I kan lide den, eller om I kunne lide den gamle, eller om I bedre kan lide den nye. Hvis I bedre kunne lide den gamle, så ja, så skal jeg nok have den ind igen. I skal bare skrive i kommentarfeltet, hvad I helst vil se. Fordi jeg ved ikke, om I helst kan lide den nye, som også er på min YouTube-kanal, som jeg lige har lagt ud. Eller om I bedre kan lide den gamle, den der blå en. Det er jo selvfølgelig jer, der bestemmer det. Nå. Men jeg crafter lige nu den her. Og ja, min mus klikker vist rimelig meget, så undskyld, hvis I kan høre den, så. Nå, men nu har vi i hvert fald et eller andet med dø for helvede. Ja, og det, hvorfor står min heste og den der herude? Kom her, jeg skal bitch slappe dig. Sådan der. Ja, jeg har hostet også en lille smule. Så ja. Så skal jeg lige hjem til min pickaxe. Det er det borgmestergear. Sådan rimelig godt. Jeg tror det er borgmestergear, jeg ved det ikke helt, men det der var for mange, der har sagt til mig, at det er borgmestergear. Jeg kan ikke huske, hvor jeg claimer til, når det viser den her, der er herude. Så skal vi bare lige have mig op af der, men ja. Jeg ved ikke, om vi skal begynde at bygge det her med sne, eller om vi skal gå ned i kælderen og se, om vi kan finde noget mere af det her andesite. Det burde jeg have masser i hernede. Ja, fordi der er nogen, der i hvert fald har bygget noget med gulv hernede for. Og ja, hvis det er jer, der er det her sted her, så må I gerne skrive, om I gerne vil arbejde her, fordi nu er det jo mig, der er hele stedet her. Men I må gerne arbejde her og få en soveværelse måske. Det kunne være, at jeg skulle lave nogle soveværelser, hvor så man kunne have en lille lejlighed, eller sådan noget, hvor man lige kunne sidde og hygge sig, og så det kostede lidt penge, måske. Det koster sådan cirka lidt, sådan et par penge hver dag. Ja. Hele det her. Den her beacon her, den skal snart fjernes. Den har ikke engang noget. Så jeg lige så godt fjerne den. Vi behøver den heller ikke, det ikke kan være her. Det fylder faktisk rimelig meget, fordi at, man skal jo se på de varer, vi har. Sådan. Nu der er jeg i hvert fald ikke lige kommet så godt i gang med de der vareproduktioner og sådan noget.
Men det kommer nok snart. Så skal vi i hvert fald bare lige til at tage en masse ting heroppe og sådan noget. Ja. Sådan der. Meget iron har vi ikke. 14. Og dem der. Mursten er lidt fucked, så det miner ikke hele tiden. Det er en lille smule mærkeligt. Jeg glæder mig til det her, det bliver rimelig stort. Og det er ikke min hund, det her. Det skal I bare vide. Det her, det er ikke min hund. Men jeg kan godt slå dem. Men de er rimelig meget i vejen. Så de må gerne lige rykke lidt. Ryk. Undskyld. Ryk. Og det er jo sådan et mega stort firma, så vi skal jo have sådan, at der er røde løber. Så ja, det skal der også være her. Det er jo sådan et firma, hvor vi skal sælge diamonds, hvor man skal købe eller sælge diamonds, købe diamonds og alt sådan noget. Og jeg ligger rimelig langt væk fra spawn, men der er ikke så langt væk fra junglen herfra faktisk, så hvis I skal hen, så er det faktisk bare lige med junglen, og så bare lige finde det. Men vi mangler noget af det her blå noget. Der er nogen, der har hapset det her. Ejer hele vejen herud til. Vi skal have købt lidt flere clay blocks. Eller skulle vi bare begynde at have shops her? Det kunne godt være. Vi skal i hvert fald lige have fjernet den her etage ting her. Fordi den skal vi ikke have endnu. Der har vi en masse ting der. Nå jo, jeg har noget herovre. Det kan være, jeg har noget her, der er godt. Der er ikke noget godt lige nu, men det kan godt være, at vi finder noget på et tidspunkt, vi skal bruge. Og skal vi lige sådan der. Tjekker lige, om vi har noget med andesite hernede. Please andesite. Jamen, så har jeg noget over i den anden bygning. Det må jeg da have. Så må der være noget over i den her bygning så. Der er heller ikke noget her. Hvad med op og? Okay. Jeg har faktisk slet tænkt på, at der var en overetage. Ja, der var derovre. Okay, der var en masse kister. Med ingenting i. Miner lige det her, fordi det er andesite, og det skal bare væk. Ja. Er endermanden hernede under? Niks. Han troede, at han kunne dræbe os, men ikke lige helt. Der er også noget helt deroppe. Til en farm. Ja. Men vi skal også til at have lavet nogle shops og sådan noget her. Det er lige herinde. Der er en side. Yes. Det er godt. Så tjekker vi det. Der er der også andet side. Vi skal bare have alt andet siden. Sådan der. Så skal vi bare lige skrabe alt andet siden til os. Men ja, hvis I godt kan lide det her pengebyen her, så må I da bare gerne smide like. Men jeg tror faktisk også, det var det, vi kunne nå for i dag. Jeg kan jo kun optage i 10 minutter, så ja, vi ses i næste episode. Hej hej.